Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Igor Stunkenal. Her har vi IR4-toget 21.09. Med røde dør. Røde dør. Type 09 af IR4-tog. Den her video må du godt smide et dobbelt like ved, og mit navn var Higgers Tokanal. Her fra Lunderskov Station, året 2021. På gensyn i næste video.